Så er det nu, jeg skal til at bygge et nyt hus. Men først skal vi rive alt det ned, som vi har bygget på de sidste 11 år. Og jeg tror, jeg vil starte med de yderste tagfrustrationer. Og langsomt krasse dem i stykker med mine negle ind til mine fingre, lige så blodrøde som landet ved de 1, 2, 3 fødsler, det kostede at starte byggeriet. Når toppen er taget af, vil jeg kigge indenfor, muge skeletterne ud og pletfjerne de dårlige minder, og derefter gå i gang med bodelingen. Du kan få sofaen af sengen, jeg tager fastelavnsdragten og halsbåndet. Du kan tage hækkesaksen og ligusterhængen, jeg tager solstolen og æblerne. Du kan tage CD'erne, DVD'erne, jeg tager fotoalbumerne og vinylerne. Du kan tage forståelsen og beslutningen, og jeg tager accepten og viljen. Du kan tage bestikket og porcelænet, jeg tager krydderierne og bordet. Du kan tage bøgerne, jeg tager litteraturen. Du kan tage fordøren, jeg tager smutvejen, vi deler børnene. Du kan få deres hjerter, jeg tager deres øjne. Du kan tage deres hænder, så tager jeg deres fødder. Du kan tage deres lange, lyse hår, så tager jeg deres små, søde navler. Du kan tage deres hørelse, så tager jeg deres stemme. Og så vil de aldrig blive hele igen, før de flytter hjemmefra, og vi giver dem selv tilbage. Men sådan er det. Det er det, det koster i mors og fars nye betalingsring. Og når alt så er delt, så vil jeg banke fundamentet op, for at finde ud af, hvorfor det ikke var stabilt nok. Sang det lidt i den ene ende, fordi du ikke talte højt nok om det, du ville. Var mørken dårlig, fordi jeg var for meget mig og for lidt os? Stod det skævt, fordi jeg røg has, eller fordi du gik til zumba? Fik ukrudtet fat, fordi vi glemte at gøde? Kunne det nogensinde reddes, eller var det selve jorden, der var forurenet fra starten, så vi aldrig havde en chance? Det skal kulegraves og undersøges, for det næste skal bygges bedre. Der skal være grønt græs, fordi man husker at vande det. Det skal bygges i læ, så stormen ikke får fat. Det skal være en ladebord, som dør, så hjerterummet kan vælte ind. Og hver dag skal jeg udvide min horisont en smule, så den til sidst revner og lukker alt det ind, som jeg ikke vidste fandtes. Måske får jeg nye børn, helt uden at skulle lugte af bræk og skifte blæ. Måske er der mere end mig, der kan stå på ski. Måske møder en, der kan råbe og ryge has, og så kan jeg samtidig viske at gå til zumba. Måske bliver det et bofællesskab i et stykke tid. Måske en lejebolig. Måske en rækkehus. Eller måske et lille nybygget kolonihavehus med yndig kørvel i urtepotterne, nyklippet rosenskud og en fin havelåge i jern og kæder, som er næsten ubrugt og aldrig knirker. Men lige nu skal jeg først se tiden i øjnene og blive klar til livets anden del. Hvis den blot kan blive lige så god som den første, så er det sikkert ikke så skidt. Og jeg ved godt, at det ansvar, det kun er mit. Jeg håber da for dig, at du også kommer videre, selvom du har taget fusen på mig og har overrasket mig som en flygtning i Greve, og som synet af en ædru svensker, så fortjener du faktisk at blive glad igen. Fordi børn, de drikker glade voksne til morgenen. Jeg troede, jeg skulle bruge gammel i vores hus, men nu vil halvdelen af ungernes barndom finde sted i ukendt land. Halvdelen af deres historier og minder vil være på et sprog, jeg ikke forstår, og jeg må begynde forfra på nye historier. Det er okay. Jeg er bare ikke lige klar til at vende bladet endnu. Men jeg spidser blyanten og vender siden, og snip snap snude, nu historien ude. Og tip tap tynde. Jeg glæder mig faktisk til at se den næste begyndelse.